Analyse af artikler. Denne video handler om analyse af det, vi kalder non-fiktive tekster. Non-fiktive tekster, det kan være dokumentarfilm, det kan være websider, det kan være artikler, det kan være lærebøger, det kan være læserbreve, det kan være mange ting. Jeg vil i denne her gennemgang bruge artiklen, der hedder Tilbud til hjerneskade lukkes, og den er bragt i Politiken onsdag den 8. august 2012. Den er bragt på forsiden. Den kommer med nyheden først, så det er en nyhedsartikel. De begreber, I skal lære at bruge i forhold til at analysere en artikel, det er de begreber, der står i min non-fiktive lærebog, og så det, jeg beskæftiger mig med her, det er specielt at forholde sig over for analyse, over for synspunkter, over for argumentation og andre fremstillingsformer. Fremstillingsformerne, når man snakker om artikler, kan være en af følgende ting. Det kan være beskrivelse, og det kan være en objektiv-subjektiv beskrivelse. Det kan være gengivelse af observationer. Det kan være referat. Det kan være et interview. Gengivelse af et interview. Det kan være analyse. Det kan være vurdering. Det kan være synspunkter. Og det kan være kommentarer. Og til sidst argumentation. Jeg vil i denne gennemgang af fremstillingsformerne bruge artiklen slavisk. Jeg starter simpelthen fra hovedrubrikken, karakteriserer hvilken fremstillingsform den er udtryk for, og fortsætter helt frem til og med afsnit 12. Så skulle du gerne have nogenlunde tjek på, hvad analyse af synspunkter, argumentation og beskrivelse er.